Kulturminister, inviterede gæster, besøgende, medlemmer af Sporvejshistorisk Selskab og medarbejdere her på Sporvejsmuseet. Rigtig hjertelig velkommen i dag her på Sporvejsmuseet Skjoldenholm til afviklingen af den store sporvognskavalkade til markering af 100-året for indførelsen af elektrisk overledningsdrift i Danmark. Udfasningen af hestesporvognene og indførelsen af elektrisk drift var en skelsættende begivenhed, der fik stor betydning for byens udvikling, og inden for en ganske kort periode overgik man på alle hestesporvognslinjer på nær 1 til elektrisk drevne sporvogne, og i dette første årti af dette århundrede, som vi snart forlader, skete der en stor udvidelse af sporvejsnettet til gavn for borgerne i byen. 6 minutter. Værsgo. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Sådan hed det i Dirch Passer og Ove Sprogøes sang fra filmen Ved Kongelunden fra 1950'erne. Dengang, i de såkaldt gode gamle dage, var det en usat. Fra 1863 til 1972 var skingrende gule sporvogne nemlig en lige så naturlig del af Københavns gadebillede som flirtende blonde piger. På et tidspunkt kunne tage sporvognen. Så sporvejene er et vigtigt stykke Danmarks historie, der nok er værd at passe på og bruge. Hvis det var gået sådan, havde det heller ikke været muligt at tænke på verden som et sporvognsstoppested. Der er stadig nye chancer. Det er ganske givet. 100, så den nærmer sig de 100 år. Den har kørt hovedetages fra 100's begyndelse og har senere bygget om til en enetages. Nogle vil kunne huske vogntypen, og det er den grønne udstøjten, vi taler om nu, fra linje 3. Og i de sidste 20 år, fra omkring 53 til 72, der sker noget. En sporvogn kan ikke dreje udenom folk i sko. Og her begynder så at køre en kavalkade. Og har været toetages. Den er bygget til passagertransport, den toetages, og man vil kunne se, et trænet øje kan se, at taget er meget fladt, for der har passagerer kan komme med i er linje 3, der er på vej til stoppestedet nu. Der er 3 vogne i vogntoget, så der er plads til en del. Og også denne linje 3, motorvogn nummer 100, har i sin tid været toetages og har senere kørt som enetages, hovedsageligt på linje 3. Det er en langsædevogn, og der er en lille langsædet bivogn, og så er der den åbne skovvogn,